af de retningslinjerne at for stålfiberarmerede betonkonstruktioner på grund af usikkerheden af fiberorientering. Fordi som sagt, selvkompakterende beton er og når man ikke, og det kan man ikke sådan rigtig være herover hvordan oplevelsen, uden at man har undersøgt og lavet nogle eksperimentelle undersøgelser fra forskellige kastemetoder. Det vil sige, at projektet fokuserer sig på, at virkningen af enorme variationer i fiberorientering, som blandt andet er den lille plade, man har støbt fra hjørnet. Variation af fiberorientering af standardbjælker, som er blevet støbt på 3 forskellige måder. Og anvendelighed af mekaniske egenskaber, som man får fra standardprøverne eller på virkelige konstruktioner. Den eksperimentelle undersøgelse disse parametre er undersøgt fiberernes orientering på fysiske egenskaber med hensyn til forskellige støbemetoder, revnevidde og revneafstanden og momentbæring for de store bjælker. Som jeg også nævnte tidligere, altså det eksperimentelle arbejde for projektet er at tage på spøjningsforsøg af pladen, som er delt i standardiserede bjælker, som jeg vil komme ind på lidt senere. 3-punkts spøjningsforsøg af 9 standardprøver, hvilket 3 af hver er blevet støbt på forskellige måder, og 4-punkts spøjningsforsøg af 4 store bjælker, hvor 4 består af stålfiberarmeret løsning med kombineret med en traditionel armering og 1 kun med traditionel armering. Til sidst er der lavet nogle analyseberegninger i forhold til den eksisterende norske standard, hvor man har lavet en analyse på revnevilderne og revneafstanden og momentbanen, og hvor man har så sammenlignet det med de resultater, man har og fået fra eksperimentelle undersøgelser. Eksperimentelle forskningsundersøgelse. Her kan man se sådan man får et overordnet brainstorm, hvor det er prøvestøbning for bundpladen. Inden man har støbt bundpladen, så som sagt, så har man støbt den der lille plade på 16 x 16 cm, og den har man støbt fra hjørnet, og man kan se udviklingen af den, hvordan den har fordelt sig, hvordan betonen har fordelt sig. Og den blev støbt sådan cirka 30 sekunder, så vidt jeg husker. 30 sekunder, så var den fordelt i hele pladen. Derefter så er den hattet, og efter 28 dage så er den blevet delt op i 24 standardiserede bjælker, hvor de mekaniske egenskaber er undersøgt ved hjælp af 3-punkts spøjningsforsøg, og identificering af fiberorientering er blevet undersøgt ved hjælp af CT-scanning, som man også kender fra den rigtige verden, hvor vi taler med. Standardbjælkerne, de blev støbt af prøvestøbning, 9 styks, og de mekaniske egenskaber for disse standardbjælker også undersøgt ved hjælp af 3-punkts spøjningsforsøg. Derudover så er det de store bjælker, som dels er blevet støbt under prøvestøbning og under den endelige støbning. De 5, altså under prøvestøbning, der er pladen 5 x 5 meter delt op i 5 store bjælker, og 2 af dem er blevet kørt videre til Teknologisk Institut for at teste dem. Undersøge for revnene, eller hvordan dens opførelse er for kontrol af revnen og momentbærerne. 2 af dem, 4 i alt, er med
er med kombineret løsning, hedder det, og en ude. 2 af dem med kombineret løsning er skåret fra pladen fra prøvestøbning, og 2 af dem er støbt i form. Den ene støbt ved prøvestøbning, og den anden er støbt ved den endelige støbning. Og den sidste, det er så traditionel blades. Den sidste bjælke er fra traditionel løsning og støbt ved prøvestøbning. 4-punkts bøjningsforsøg, som er blevet foretaget ude på Teknologisk Institut. Under forsøget, der er blevet målt manuelt for deformationer i horisontale retning, revnevidder. Derefter der er der blevet målt digitalt ved brug af transducer på både horisontale og vertikale deformationer. Og 3 af bjælkerne blev også målt ved brug af RAMIS-programmet for revne udvikling og deformationer i den retning. 3-punkts bøjningsforsøg er taget udgangspunkt i standarden RILAM, og standarden siger i hvert fald, at standardbjælken, der skal testes for 3-punkts bøjningsforsøg, skal have et tværsnit på 150 x 150 og en længde på minimum 550 mm. Den skal understøttes på bevægelige understøtningspunkter for at undgå horisontal kraft og belastes op. De berøringspunkter skal alle sammen have en diameter på 30 mm